Hej, mit navn det er Lotte Vesterli. Og i dag handler det om et trin, som du kan gøre lige nu, lige her, for at begynde at skabe en indre balance. En af de allerbedste tips, jeg har til at finde tilbage til roen inde i mig, det er at gå ud, udenfor, ud i omgivelserne, ud i naturen, hvis du har mulighed for det, eller bare en tur ned ad gader og stræder. Uanset hvor blæsende, regnende det er, så er det godt at komme udenfor. Samtidig med at du går, så tag så langsomme, dybe åndedrag, som du kan. Det er med til at give ild til kroppen, til cellerne og til hjernen. Gør dit bedste for at tænke på ingenting. Og nyd i stedet for vindens susen, fuglene der flyver forbi, bladenes efterårsfarver. Og gør dit bedste for bare at slappe helt af, mens du går. Det gør ikke noget, om du går hurtigt eller langsomt. Gå i dit eget tempo. Og nyd en tur på 15-30 minutter. Og kom tilbage til det, du er i gang med ny energi, ny fokus, ny koncentration. Og oplev, hvordan den næste opgave faktisk går meget hurtigere. At den tid, som du har givet ud på at gå en tur, nemt kommer igen. Og det er nemmere at få tingene til at glide med en indre ro og en øget koncentration. Prøv det. Jeg er spændt på at høre, hvad du synes om det tip her, som har hjulpet rigtig mange indtil videre. Lær mere om det, jeg står på, de kurser, jeg holder, den måde, jeg kan hjælpe dig på, ved at gå ind på www.videremedlivet.dk. Tak fordi du lyttede.